Jeg så grisene en scene, hvor jeg ligesom er der første gang i Isas hus. Hvor du vågner op, efter at du er kommet derhen. Og så kommer du bare ud til sådan et... hvor der er dyr overalt og muligt. Og der står der nogle grise. Der var sådan en baby. Det var sådan nogle... Det var sådan nogle uldgrise, hvor der var sådan, det var blanding af et får og en gris, tror jeg. Det var sådan en gris, som var sådan noget med uld. Ja, det er rigtigt. Det var virkelig mærkeligt. Men der var sådan en baby af de der uldgrise, det var så sødt. Det var sådan... Jeg er ikke god til at efterlige dyr. Nej, det kan man godt.